frem til det. Hvad er det, bruger mig et helt point mere? Frem til det, og jeg hører her morgen, der var en af den sidste lance, vi har taget op. Der var noget, der ikke var helt, som det skulle være, så derfor så tager vi lancen op. I mellemtiden kan jeg så spørge publikum herover på den billige lange side. Var det ikke et fantastisk gøjlerjoe, I fik til en bedre dag? Og flot sammenstød. Og jeg siger 5 point til Gunnar. Og jeg kan ikke se helt præcis, hvor meget Eddie han får. Så maksimum point til Gunnar her. Det er 1,5 point i den endelige score. Clear. Og endnu et fantastisk sammenstød.